og velkommen til den her vlog. Lige nu er vi i gang med at pakke. Du skal til at sige. Nå, men ja, lige nu er vi i gang med at pakke. Klokken er lige nu omkring 10:30 om aftenen på en højhellig torsdag. Og vi er gået klar med at pakke. Og med at pakke, tænker jeg nok, hvad skal de pakke til? Nu skal I høre. Vi skal nemlig til Pride i Odense. På, jeg vil sige i morgen. På lørdag. Ja, og ikke nok med det, så skal vi nemlig også på hotel. Yep. Fordi vi vil lige gøre en ekstra dag ud af det. Når man endelig er i Odense, så bliver man sgu lige en ekstra dag, på grund af, jeg ved, hvor langt en Pride kan trække. Ja, så vi tager afsted lørdag, og så bliver vi der til mandag. Men det kloge hoved har nok tænkt, hvorfor pakker jeg ikke bare i morgen? Jo, fordi i morgen skal vi nemlig en lang to-do-liste. Jeps, i morgen der skal vi nemlig I biffen. Woo! Så ja, og vi skal se 2 film. Yep. Vi skal både ind og se den der Fantasyvenner-ting. If, Fantasy Friends og... Ja, Birthday Girl. Ja, så det skal nok blive vi har spændende. simpelthen ikke tid til at pakke i morgen. Lørdag der skal vi afsted klokken 10, så vi har kun i dag. Vi har lidt meget travlt, men lad os gå i gang. Og jeg tænker, at vi går i gang med at pakke af kuffert. Så lad os swipe os ind i den her video. Okay, så vi har fundet den her kuffert her, fordi at vi skal have noget skiftetøj med. Og så har vi den her, hvor at jeg har nogle af mine flag hernede. Ja, som man kan se her. Og så har jeg altså den her pose, som jeg lavede til Pride i Horsens. Den er også virkelig cute. Så Men jeg vil næsten have lov til at sige, Klars lille taske med et par små flag. Amatør. Nu skal I se et flag. Man skal ikke lade mig være mere end alene i 20 minutter ad gangen, fordi så begynder jeg at tænke kreativt. Kosteskaft og et flag. Det kommer til at rende rundt med hele dagen. Gør honør for flaget. Det kommer til at tage sin tid. Rulle. Sådan. Det kommer til at veje over Odense på lørdag. Kan jeg garantere jer for. Og jeg har fundet noget tøj, så nu skal jeg egentlig bare sortere, hvad for noget jeg skal have med. Fordi jeg tænker ikke, jeg skal have alt det her med. Okay, så jeg har lige sat blitz på. Vi sidder lige nu inde i stuen. Jeg har en masse tøj her. Og så har jeg en oplader, som jeg skal have med. Og så mine AirPods. Jeg har en masse shorts, jeg fandt nede i kælderen fra gemmeren. Nogle i hvide og nogle i, ja, jeg ved ikke, hvad man kalder den her farve. Og så har jeg nogle sorte. Først så startede jeg med at tænke, at det var Niklas', men jeg ved det faktisk ikke. De ser ret nye ud. Og så har jeg den her t-shirt. Meget lang i det. Og jeg har allerede pakket mit. Så ja, og så har jeg den her. Okay, den vender lige ærmerne indad, men ja, jeg har den her. Og så har jeg en masse crop tops. Jeg tænker også, jeg skal have nogle crop tops med, fordi at det kan være, at det bliver rigtig godt vejr. Så ja, og til at starte med, der har jeg den her crop top. Der er sådan ærmer på, så hvis det er sådan lidt køligt, så det er jo meget smart. Jeg tænker, man kan godt pakke lidt ekstra, fordi hvis nu det bliver varmt, eller hvis nu det bliver koldt. Man kan jo aldrig forudsige vejret. Og så har jeg... Så har jeg den her. Men ja. Jeg skal også have fundet noget tøj, som jeg skal på til selve Pride'en. Og ja, det meste af mit tøj ligger med min mor, så jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal tage på. Jeg kunne godt overveje lidt at tage den her på til Pride'en. Så er der blevet pakket kuffert her. Mine ting, Niklas' ting. Og så er der undertøj og tandbørst hernede i. Og så regner jeg med at pakke den her lille taske ved siden af til min allergimedicin og AirPods og oplader og sådan noget. Men det kan også godt være, at jeg lægger det der i, så jeg ved det ikke endnu. Men ja. Og der er både fra min side af, er der pakket langbukser, t-shirts og hoodier og crop tops, fordi man ved aldrig med vejret. Hvad har du pakket? Stort set det samme minus drop tops. Så ja. Og her har jeg det tøj, som jeg skal have på. Jeg har tænkt mig at tage den her t-shirt her på, hvis vi lige kan få den foldet ud. Så den ser sådan her ud.
Og så har jeg et par bukser og et par shorts, fordi jeg ved ikke, hvordan vejret det bliver, om det bliver sommer eller regnvejr. Men hvis det bliver regnvejr, så har jeg egentlig bare sådan nogle her bukser. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Med sådan nogle her knit på. Eller også så har jeg bare sådan et par ganske almindelige, kedelige shorts her. Så ja. Og sko, ja, de er meget brugt og ødelagt gået til. Men sko regner jeg med at tage dem her på. Så ja. Og her er hvad Niklas regner med at tage på. Den her t-shirt her, som vi fik en af hver af til Horsens Pride. Min den er bare sådan væk, eller jeg tror der er ved min mor. Og af underdel, der tager han med tilhørende bælte. Og sko tager dem her på. Twin! Ja. Og så regner jeg med at tage sådan 2 boller her til turen. Muffin. Så det her tøj bliver egentlig bare lige lagt herover på en pæn måde. Fordi så bliver det nemlig lagt klar til, når vi skal afsted. Og ja, så har vi også lige fået pakket nogle gode sager herovre. Det er de vigtigste ting. Jeps. Vi tager altid til Pride uden drikkelse. Så den her gang, så tager vi altså noget med. Men det er altså ikke sikkert, at vi får drukket alt det her. Ja, men ja. Det Jeg vil gøre en indsats. Og så har vi også en højtaler, men den er ikke opladet. Men ja, jeg ved det ikke. Den tager vi måske med, måske ikke. I don't know. Og jeg har fået sat powerbank til. Og mit Apple Watch. Så ja, jeg kunne desværre ikke finde Niklas' powerbank, men ja. Så vi må lige nøjes med den her. Den er også virkelig, den holder virkelig meget. Okay, så vi tænker at sætte den her højtaler til opladning, så tager vi den med til Pride'en. Yep. Så er kufferten også blevet lukket, så nu er det hele klar, og tøjet her, og Niklas' Pride-flag her. Mit, det ligger så deri, så det er lige en fejl, det skal faktisk have ud, men det ligger så også først for, så det er ikke noget problem. Ja, så er vi fedt for Pride. Nu tænker jeg, at vi hopper i seng, og ses vi i morgen, når jeg engang har fri fra arbejde. Så er vi på vej til Kolding Storcenter. Jeps. Så, woo! I Badehede lige nu er der omkring 26 grader, så det er dejligt varmt. Ja, og vi sidder lige nu og hører musik, som vi plejer at gøre, og synger. Og jeg har taget noget vand med, men der er snart ikke mere tilbage. Det er ret noget. Så er det godt, jeg har landet lidt med. Ja, men vi ses egentlig bare, når vi er i Storcenteret, så ja. Jeps. Så er vi her. Woo! Så nu er det bare ned til biografen. Jeps. Den kører først om 10 minutter, eller reklamerne starter om 10 minutter. Så Du kan bare derned af, og så bare stille op. ja. Så kan vi nå at finde vores pladser, og ja, finde alt det, vi skal. Yep. Så er vi her. Hvad har du valgt? Isting. Med lime. Og at tage tog. Så har jeg. Vi tager simpelthen en tog. Så er det egentlig bare ned til Tal 6. Det er lige her. Så er det spændende, så mange derinde. Jeps. Vi har registreringssedlet 26. Husk, du kan booke dit eget sendekort. Overrask ikke næste gang du er i biografen. Se. Værsgo, nu så tilbage. Det er de to. Så sidder vi herinde til første film. Nif og de der venner. Hvad hedder den? Ja, fantasivenner. Fantasivenner. Så jeg tænker bare, at vi ses, når filmen er færdig, hvor vi skal finde noget aftensmad. Jeps. Den slutter sådan der ved en 6-tiden. Okay. Ja. Jeg vil lige komme ud fra biografen af, og jeg synes, det var mega spændende, mega rørende og mega god. Den var virkelig sjov. Ja,
Det var faktisk bedre, end hvad jeg troede, den var. Altså, jeg var altid også bange for, hvad det var for noget, men den var faktisk rigtig sød. Den var mega sød. Altså, den vil jeg godt kunne se, når den engang kommer ud. Sådan. Også her. Ja, den var mega rørende. Ja. Så jeg kan i hvert fald virkelig anbefale den. Den er virkelig sød. Ja. Og alle kan relatere til den. Rundt. Klar. I BR, for lige at kigge lidt rundt. Klar skal kigge efter en Monster High. Ja, jeg ved ikke, om jeg køber den, men bare lige for at se det, fordi at de har en bestemt en, som jeg leder efter. Så, ja. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Ja. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Dukker. Og så fik jeg at vide af en af mine venner, at dukken faktisk også er her i. Og det troede jeg ikke. Jeg troede kun, at det var tøjet, der var. Through the wastelands, through the highways, till my shadow. Så det er mega fedt. Så nu mangler jeg bare hende her og hende her. Men jeg går mest efter hende her. Men ja, hvis jeg skal have nogle penge til Odense, så ja. Så jeg tror bare, at jeg ender med at købe hende her. Uanset hvad, jeg køber hende, fordi der er rigtig mange, der er fascineret af hende, kan man godt se. Og sidste gang, der havde de kun én tilbage af hende. Så snart kan man heller ikke få hende mere. Dem her kan man altid få. Der har han nu fundet. Kom med mig op og køb den her. Ja, det tror jeg. Men 289. Er man en glad lille koala? Ja. Og når jeg kommer hjem, så laver jeg en unboxing. Så følg med på den her kanal. Unboxing! Ja, nu har vi så lige forladt BR, som I kan se i baggrunden, og nu vil vi lige gå ned med dukken her til et sikkert depot. Ned i hans bil. Kommer godt med en bil. Og så vil vi bare lidt tuffe rundt Storcenter og se, om vi kan finde et eller andet mamse og namse. Går der godt noget at spise. Den tyk her er ved at være sulten. Det er ikke mindre end 10 minutter til, jeg fik noget at spise sidst, og jeg er tyk og sulten. Du har da ikke fået noget. Shh. Det slipper vi ud. Vi vil finde ud af det derfra. Fordi jeg ved allerede... Status, vi har måske fundet det her sted. Vi ved det ikke helt endnu. Jeg har sagt til Niklas, at han skal lige se, hvad der er på kortet. Og så kan vi finde ud af det derfra. Fordi jeg ved allerede, hvad jeg vil have. Men man kan få det næsten alle steder. Så det er mest bare Niklas, der skal finde ud af, hvad han vil have. Oksekød, tørmad og nachos, sød chili og jalapenos. Ej, det lyder da mega lækkert. Lyder underligt. Så får du også en slags nachos. Nå, Kunne det være noget? nej, ved det ikke. Status, vi er på vej ned til, hvad var det, Fire & Stone? Ja. For at se, om der er noget dernede, der lyster mere. Ja, indtil videre så er det Freds specialbøger derinde, der frister mest. Der var guacamole og sådan crispy chicken. Så ja. Jeg vil nok hellere have nachos inden for Fire & Stone, fordi jeg kan ikke huske, hvordan nachosene smager der. Så Smager vel af nachos. jeg kan huske, om jeg har fået lagt det op på min madprofil på Instagram. For så kan jeg se tilbage på, hvordan nachosene ser ud. Yes, du. Så ja, og det ligger sådan lige dernede. Nå, status. Vi er på vej tilbage. Jeg fandt billedet inde på min madprofil, så jeg lige kunne se, hvordan nachosene så ud. Og det var derinde, der var det virkelig gode nachos, og virkelig gode var det smoothie. Ja. De er virkelig gode smoothie. Så ja. Så jeg synes helt klart, at de skal gå derind. Fordi det der var de virkelig gode smoothies. Jeg kan nemlig ikke huske, hvad det sted hed, men det var først, da jeg så billedet, så kom jeg i tanke om det. Så vi fik slet ikke kigget op på Fire & Stone. Vi går bare herned og tager det her i stedet for. Ja. Så ja, men jeg skal nok lige filme maden, når det er. Så jeg tænker bare, at vi ses, når maden og det kommer. Mange tak. Tak. Så bare sæt dig det, hvor du så bare bestil. Her er menukortet, men jeg ved allerede, hvad jeg skal have, så jeg behøver faktisk ikke engang at kigge. Og så har jeg valgt det her kæmpe store bord, fordi der er sådan her bænk.
Og de har også salat. Ja, det ved jeg godt, hvad det skal. Jeg ved også allerede, hvad jeg skal have. Okay, så vi fandt det her bord i stedet for. Og det er også ud mod, så det er ret fed udsigt. Den er lige så god som altid. Jeps. Ja. Tak. Så lige vores spist vandmelon lige der. Og her har vi Niklas' burger. Wow, det ser bare lækkert ud. God tid mig. Så nu vil vi i gang med at spise, og så vender vi tilbage. Ja. Så blev vi færdige med at spise. Yep. Og det mættede, og det var godt. Ligesom altid. Yep. Hvordan var din burger fra 1 til 10? Den var 10. Min nachos var også 10. Jeg var sådan 9, fordi den var lidt stærk, men den var god. Ej. Så ja, den mættede virkelig hurtigt og virkelig godt. Så ja, hvor er vi på vej hen nu? Apoteket. Fordi, Vi skal have solcreme. jeps, til i morgen. Yep. For hvis det bliver rigtig meget solskin og gå rundt til Pride og det hele, så ja, og vi går også bare i det hele taget ind i sommeren, så vi skal have solcreme uanset hvad. Ja. Så der er vi på vej ned nu, så ja. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Så vi endte med at købe den her, så ja. Og så købte Niklas også lige en næsespray. Så ja, nu går vi egentlig bare rundt i byen, og ja, jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Så er vi på vej herinde i Basic and More. En mega god butik. Vi havde købt en koala, som de holdt herinde, fordi vi lige skulle i biografen. Så vi spurgte, om de ville holde den herinde, og det ville de gerne. Så ja, så nu vil vi hen og hente den. Han sidder rent faktisk lige på den ene side. Han sidder lige der. Prøv lige at se den. Er den ikke bare sød? Den er da virkelig sød. Den skal hjem til familien. Ja, resten af familien er duedør. Jeps. Den er så sød. Så du. Ja. Nu er vi på vej ud i bilen med koalaen og solcremen. Og så tænker vi at gå ind i solcenteret igen. Eller hvad? Gør vi det? Her var ikke rigtig. Så vi tænker at tage i Bilka. Bare for at snuse lidt. Ja, bare for at kigge lidt rundt. Så ja. Nå, her var ikke rigtig noget. Nej, så ja. Vi tænker at gå ud i bilen og lave en unboxing på min Monster High. Og slappe lidt af, inden filmen starter. Ja, et eller andet skal vi lave, før filmen starter. Jeg tænker bare, at vi går ned ved en 8:30-tiden. Ja. Klokken er 19:42 nu. Ja, og jeg har også kun 8%. Så ja, jeg skal også finde et sted til at oplade min telefon. Men heldigvis så har jeg 2 telefoner, så jeg kan også finde videre fra min anden en. Og halløj. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Så ja, hvis jeg skal unbox de andre, som jeg har kigget på, dem der med hende den ene, som jo nok hedder Twyla, eller jeg ved ikke helt udtale hendes navn, og så hende, der hedder Grulia. Hvis jeg skal unbox dem ligesom den her, og se hvad der er i de her små nogen her, så skriv det endelig ned i kommentaren, hvis jeg skal unbox dem også. Så ja, det var mega fede ting. Så ja, nu vil vi bare sidde og slappe lidt af og vente på, at vi skal ind i biografen og se Birthday Girl. Så har vi fået slappet lidt af, og vi har også lige gået live. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Solen den er sådan lidt lort. Nu er vi på vej ind til biografen. Filmen starter ikke endnu, men vi går bare lige ind for lige at sidde lidt. Ja, så er vi klar, når filmen den starter. Så er vi her for anden gang til Birthday Girl. Og jeg tænker stadig, at jeg skal have noget popcorn eller noget, fordi så skal jeg bare tisse igennem hele filmen, og det er virkelig træls. Jeg vil virkelig ikke gå glip af noget. Og popcorn, det gør mig bare tør i halsen. Så hvad med dig? Hvad tænker du? Jeg tænker bare at køre en eller anden iste eller noget. Ja, det samme som før. Så ja. Så åbner sal 3. Så sidder vi her for anden gang i dag.
Det her det er bare livet. Ja, de sidder her. De er så rare. Så er vi klar her, og vi kommer lige til biospillet også. Så ja, jeg tænker bare, at vi ses, når filmen er færdig, og vi er på vej hjem, fordi at, ja, så har det hele lukket, så ja, og det slutter først sådan der 23, så... Status, vi er lige kommet ud efter nummer 2 og sidste film, og se lige, hvor mørkt det er blevet. Oh my god. Så ja, og så har jeg lige fået noget is, den er faktisk mega god faktisk. Ja, status er, at vi er næsten de eneste biler, eller okay, der er faktisk lidt stykker, men ja, i forhold til tidligere, så er vi næsten en af de eneste biler, der holder her. Og vi tænker egentlig bare at køre hjem nu, og så egentlig bare sætte en eller anden tilfældig film på, og så gå i seng. Vi skal tidligt op i morgen, vores tog kører klokken 10, og jeg er ikke et morgenmenneske, så jeg skal allerede vågne nogle timer før, også hvis jeg får hovedpine og sådan noget, så jeg skal ekstra tidligt op. Så ja, jeg vil egentlig bare sige godnat herfra, eller det vil vi gerne, og så siger vi godmorgen til i morgen. Bedømmelse på filmen. Rigtig god, men skræmmende. Ja, bedømmelse på filmen kan virkelig anbefales. Virkelig trist. Du skal ikke være sart. Nej, det skal man ikke. Ja, jeg vil sige, jeg ved ikke lige, hvad der stod ved aldersgrænsen, men jeg vil sige for 15 år opad. Det er der også. Det er en 15 plus film. Okay, godt, fordi det vil jeg nemlig også sige der. Ja. Men ja, vi vil sige godnat herfra, og så ses vi egentlig bare i morgen. Jeg tænker, i morgen, når vi er med toget eller sådan noget. Ja, I don't know. Men ja, vi ses i morgen. Hej. Hej. Godmorgen. Nu sidder vi i toget mod Odense. yeah. Og vi har alle vores ting med. Jeps. Og jeg har fået hat på og dagens outfit. Niklas' dagens outfit. Så ja, jeg tænker bare, at vi ses, når vi er i Odense. Så er vi på Odense Banegård lige nu. Og de er allerede samlet derovre, jeg ved ikke, om man kan se det. Så ja, vi skal lige have vores ting her låst inde, fordi vi kan ikke tjekke ind på hotellet nu. Det er først klokken 2. Og klokken den er sådan lige nu 11:28, så ja. Yes. Så ja. Status. Vi har fået låst vores ting ind, og vi har fået Pride. Tænk på, jeg ved ikke, om man kan se det. Så ja. Og så har jeg også lige fået en på min arm her. Så nu er vi egentlig bare på vej ned til Pride'en. Så sidder vi her, og jeg har fået mit flag på. Jeps. Og I kan finde... Ja. I don't wanna miss a beat. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Og Niklas er i gang med at finde hotellet, og så kan det være, at vi går her tilbage igen. Men ja, efter det, så tænker vi lige at finde noget frokost, og så skal vi også ind med vores ting. Vi kan allerede tjekke ind nu, så ja. Og så vender vi nok tilbage hertil måske. Men ja. Men paraden, den var egentlig sådan okay. Den har været bedre de andre gange. Ja, meget politik den her gang. Ja, meget politik og fri Palæstina og alt det der, bare sådan lidt. Nu må jeg hate på mig, men hvad har det med Pride at gøre? Stop mange politik og det var meget skuffende Pride den her gang, synes jeg. Altså, mange stop, mange politik og... Ja, faktisk rimelig kedeligt. Nu er vi på vej ned til vores hotel, så jeg tænker bare, at vi ses, når vi er dernede. Så har vi fundet hotellet. Eller hotel. Det er stedet, vi skal sove. Ja. Så ja, det er jo meget spændende. Så se, hvordan vi tjekker ind. Det er sådan noget selvbetjeningsmærke der, så jeg ikke. Okay, så vi skal åbenbart tjekke ind ved det andet hotel, tror jeg. Tjek ind hernede i receptionen hernede, og så får vi et kort dertil. Ja.
Så det er herinde, vi skal tjekke os ind, og så få et kort, som vi kan få tjekke ind derovre. Can make me move. You can make me move. Can make me move. Det her hotel i Kolding er vi altid på. Men her i Odense, der var det mega dyrt. Det var sådan over 1000 kroner. Så det er derfor, vi tog det andet. Så fik vi tjekket ind, og vi fik også lige at vide, at der var frugt og kage. Så herinde er jeg selvfølgelig for... Hvad vil vi have? Kage. Hvornår vil vi have det? Så har vi lige været hen og fået tjekket os ind, og vi har værelse nummer 22. Så ja, nu skal vi bare ind. Vi er nede på banegården og henter resten af vores ting. Men vi skal først finde noget frokost. Ja. Så det skulle gerne være herinde. Let's try. Jeg elsker det. Jeg vil tjekke, hvad der kører i fjernsynet. Og der er et eller andet spændende, og man kan koble på det. Ja, det sidste hotel, vi var på, der var der Netflix og sådan noget, så det var meget spændende. Der er i hvert fald TV2, kan vi se. Jeg har allerede testet sengen, og den er så dejlig. Og i tv, der var der nærmest kun TV2, DR1, DR3 og et eller andet bla bla. Så ja, det kunne høres. Halleluja, vi har fået en tingest. Vi vil til at gå ned, finde noget frokost, og så hente vores ting og pakke. Så der var åbenbart ikke nogen spisesteder her i Der er i hvert fald ikke byen. nogen, der tiltalte os, så Nej. vi tager en tur op til Rosengårdscenteret i stedet for. Vi har nemlig lige købt billet. Ja, så der ved vi i hvert fald, at de har en masse letbanen. Og det skulle gerne være den, der kommer her om 6 minutter. Så kommer letbanen. Så går den mod. Rosengårdscenteret. Okay, så vi har fundet det her sted. Det synes mig ikke, det skulle være meget nice. Der kan du bygge din egen salat, din egen sandwich og sådan noget. Så ja. Først så ser vi lige, hvad Niklas skal bestille. Jeg ved slet ikke nu. De har både bygget selv sandwich og alt sådan noget. En chili cheddar bacon. Så du er på bygge selv sandwich? Ja, jeg er på en sandwich. Du er på en sandwich. Hvad skal det i din sandwich? Der er noget Jeg tror, jeg tager noget pesto. pesto. Og hvad tager vi her? Falafel, kalkun, frikadeller, kylling. Jeg tror, vi tager noget crispy chicken. Ja. Og så tager vi noget agurk, lidt iceberg, rødløg, peberfrugt, tomat,
Pickles. Og skal vi have noget af det her i? Bacon. Bacon. Dressing. Hvad for noget dressing skal vi have i? Det er rigtigt dressing. Kan man ikke... Man kan vel bare trykke næste, hvis du ikke vil have noget dressing i, så bliver den også bare lidt tør. Der er aioli, det kunne du da godt lide. Ja, jeg tror, jeg tager teriyaki. Det kan jeg også godt lide. Det smager godt. Og så vælge selv pommes. Og så vælge selv døbelse til pomfritterne. Er det ikke det, du godt kan lide? Nej, det er det ikke. De er remoulade. Sådan det. Og drikkevarer. Sodavand, kildevand, dansk vand, rød sodavand. Ingen sodavand, frisk presset appelsinjuice safe mellem sodavand. Okay. Ja. 140 kroner for en sandwich. Oh my god! Nå, men jeg går og vælger min. Ja. Okay, så jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal vælge. Det en bykselsalat. En lille eller en stor. Jeg ved jo ikke, hvad størrelseforskellen, men ja. Jeg tror, vi tager en lille. Så tager vi noget kylling i. Og så tager vi noget agurk, noget gulerod, iceberg, majs, noget peberfrugt, tomat, pasta. Ja. Og så kommer der her noget avocado i tern, eller bacon og feta, kalkun bacon. Jeg tror, vi tager noget... Nej, ikke bacon, det var feta. Jeg ved ikke, om jeg skal prøve avocado i tern. Man kan jo altid bare tage det fra. Man kunne prøve. Så er der dressing. Der har vi creme fraiche dressing. Og der tror jeg bare, jeg tager en almindelig vand. Som... Ja... Ligge kurven. Okay, min den giver 103 kroner. Lad os betale. Og spiser vi her? Okay. Okay, du tager en smoothie. Okay, vi tager altså også lige en, en milkshake, var det ikke det? Jeg tager en smoothie. Okay, du tager en smoothie. Jeg tager en milkshake. Jeg tror, jeg tager den der. Proteinpulver minus banan. Hvad betyder det? Det ved jeg ikke. Det Og spiser også her. Ja. 70. Her er der nummer 73. Ja, jeg er 74. Nej, ja. Hvad? 72, 74. 75, 73. Ej. Så ja, det var dem her, Niklas han tog. Kan du lige pege, hvad for en af dem du tog? Det var den der. Den her op han tog med ananas, mango, havtorn, appelsin, aprikos, papaya, æble og banan. Vores mad, og her så kom vores mad, og her har vi Niklas' mad. Den ser virkelig lækker ud. Og så pommes. Og så valgte han sodavand. Og ja, jeg lever den sunde stil, som I kan se. Salat og vand. Og så prøvede jeg det der avocado noget, selvom det smager godt. Så ja, jeg lever den sunde stil. Det er det. Altså det er ikke den der. Det er sundt. Nå, lad os lige smage på det her. Ja, okay. Jeg kan ikke på det. Det var faktisk godt. Nå, nu skal jeg prøve at smage Niklas'.
Den kan noget. Jo. Så giver du den. 10 ud af 10. Minus grundlag, men den er jo sådan god. Dejligt. Så er det Niklas' tur til at smage meat. Så du bare primært ren kylling lige nu. Han gik lige feta, så jeg har prøvet at servere det fra. Den kan noget, ikke? Jo. Vil det her være et sted, vi kan spise igen? Ja, klassisk salat. Og imens at vi var i gang med at smage hinanden, så fik vi også lige vores smoothie og shake. Så ja, dem tænker jeg også lige, vi skal prøve at smage og se, om det også er en 10 ud af 10. Er den god? Meget. Må jeg lige smage? Og frisk. Ej, den er mega god. Nå, okay, den er meget tyk i forhold til. Nu skal vi prøve at smage min. Den er også god. Jeg tror, den vil være for sød til dig. Men den er da meget god i hvert fald. Smager bare sådan klassisk. Men den er meget sød, ikke? Ja, den har sådan fint. Dejligt. Men ja, nu er vi i gang med at spise. Og by the way, alt det her, det er lige Niklas, der har rodet i den. Så ja. Nu vil vi spise, og så vender vi tilbage. Status. Vi er blevet færdige med at spise. Yep. Og jeg er halvvejs med den her. Det er Niklas også. Og endnu en status. Jeg har lige mødt Sophie the Mom. Jeg ved ikke, om nogen af jer ved, hvem hun er, men altså, jeg synes, det er mega vildt. Jeg har altid gerne vil møde hende, og nu er det endelig sket. Og sidste gang, der mødte jeg hendes datter. Status. Vi skal herind. Min yndlingsbutik, som flyttede derfra til derind, til Kids Cool Shop. Og de har Hello Kitty. Oh my god, oh my god. Oh my god. Hello Kitty. Oh my god. Stranger Things. Jeg vil alligevel gerne have en til. Hvis du gerne gider dig en. Okay, så Niklas har valgt den her. Og det er ene alene på grund af, at jeg har en kammerat-kollega, der har købt en båd. Og man kan da ikke være skibskaptajn uden at have hatten til det. Og jeg fandt den her. Hello Kitty. Letbanen og venter på letbanen, og den kommer faktisk nu. Yep. Vi tager tilbage til byen, for som mange af jer nok husker i sidste video med Ruben, så ville vi jo prøve at finde et piercested, så jeg kunne få byttet mine kugler ud, men det fandt vi jo så ikke. Så vi har muligvis fundet det nu her i Odense. Stået af, og man kan tydeligt høre Pride i baggrunden. Ja, vi er på vej hen til det der sted nu, hvor jeg kan få dem her skiftet, eller jeg ved ikke, om jeg kan få dem skiftet. De tager ikke telefonen, når jeg ringer. Så Et lille kvarter, så er vi der. Så ja, jeg håber virkelig, at de har åbent eller et eller andet, eller noget. Jeg ved heller ikke, hvad det koster jo, det her. Jo, altså sådan. Nej. Men vi går i hvert fald glip af Pride. Men ja, det er også kun musikken. Vi har jo været med til Pride, altså det er jo paraden, man jo kommer for. Så ja, de står bare dernede og bare snakker og hyggesnakker og sådan noget. Så ja. Så om vi sidder til Pride og hyggesnakker, eller om vi sidder hjemme og hyggesnakker. Vi er jo bare os to, så det er sådan... Ja, så vi tager forsøget, og vi prøver at gå derhen. Og det her, det er ikke noget tattoo fashion eller noget. Det her, det er et helt andet sted. Det har de ikke i Horsens, det her sted. Det hedder... Sailors Link. Så ja, jeg mener, at de også havde i Kolding.
Der plejer man godt at kunne regne med dem, så lad os håbe, at man kan regne med dem her også. Så har vi fundet stedet, så nu er det bare med at håbe, at de har åbent. Okay, der er åbent, så nu er det bare ind at høre, hvad dem der kugler koster. Nå, vi er lige kommet ud, og som I kan se, dårlig nyhed. De sælger overhovedet ikke sådan nogle der. Så ja, dårlig nyhed. Sådan er det. Ja, det er bare ikke mig. Bad luck. Så ja, der vil gå hele den lange vej. Vi gik seriøst 15 minutter for at nå helt herned. Og i starten troede vi, de havde lukket, for der var ikke noget skilt ude. Men så var der sådan, ja, de har åbent, og så var der sådan lidt. Og se, hvis nu de havde taget deres telefon, ikke også, så var jeg fri for at gå den her lange tur. Positiv vibes. Vi fik en god tur ud af det. Ja, så ja, det bliver nok heller ikke i dag. Sådan er det. Jeg har på fornemmelsen om, at jeg bare aldrig får dem skiftet, altså. Tag nu roligt. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg ikke gjorde det, da jeg fik dem her skiftet. Hvorfor fik jeg ikke min... Jeg ved ikke, sådan er det. Ja, så er vi kommet tilbage på hotellet. Ja. Med alle vores ting. Og der er faktisk ikke så meget, der skal pakkes ud. Nej. Ja, nej. Også fordi, at jeg vil helst ikke pakke for meget, fordi så bliver det bare væk. Eller sådan. Også det. Det ved jeg ikke. Så ja, kufferten ligger også bare lige derovre. Men vi har snakket om at tage ned til Pride'en, selvom at den er jo lukket og slukket, men der er stadigvæk nogle mennesker dernede. Og så tage vores Pride-tæp med, og så have sådan en lille picnic, I don't know, sådan tage noget vand med, eller et eller andet sådan. Det er bare at sidde og slå af. Gå ned og hygge, og så tage højtaleren med, sidde dernede og hygge. Så ja. Så har vi ramt Pride, og jeg undskylder lige for mit hår. Jeg tog lige en hurtig lille skyller, fordi det er så varmt. Men der er stadigvæk nogle mennesker, som I kan se, så ja, sidder bare her og hører musik. Så ja, så vil vi lige fylde vores vandflaske op. Det er mega hygge. Ja. Så status, vi er ved at pakke sammen her. Vi har fundet en eller anden slikbutik, hvor at, der er sådan nogle mærkelige popcorn med M&M-smag og sådan noget surt slik, og så var der et eller andet og sådan noget. Ja, som vi tænker, vi vil prøve at gå hen til, og ja, og så gå hjem og teste dem. Det kunne være mega hyggeligt. Så ja, så der tænker vi vil gå hen nu. Okay, så det er simpelthen herinde, at vi har fundet det der mega nice popcorn. Ja. Så lad os lige gå derind. Okay, så de har simpelthen sådan nogle her med surt slik. Så har de med Snickers, men vi kan ikke lide Snickers, så det er sådan, no. Så har de med Oreo og M&M's. Så det er simpelthen dem her, vi tager. Surt slik, Oreo og M&M's. Woo! Så blev de købt simpelthen, så skal der bare taste-testes. Men inden taste-test, hvad skal der så ske her? Så bestiller du lige mad. Jeps. Og reelle aftensmad. Jeps. Vi er doven i dag, så det, ja. Hvad bliver der til aftensmad? Ja, vi har bestilt, vi snakker om bones. Jeps, fra Volt. Vi er dovne. Ja, så ja. Det er heller ikke hver dag, man er ude, så ja. Jeps, så vi skal have en gang spare ribs. Ja, så er vi på vej ned for at hente vores mad. Jeps. Vi droppede simpelthen det der med Volt, fordi at, ja, det var godt nok dyrt. Man skulle betale for, at de kørte ud og få en pose og for det. Så vi går selv ned og henter det. Det er også meget billigere. Jeps, og vi fandt også ud af, at det lå lige rundt om hjørnet, så det er sådan, betalt så mange penge, for det ligger lige rundt om hjørnet. Ja, og så var der halv time, 45 minutters ventetid for noget, der ligger 2 minutter væk. Ja, så vi henter det bare selv. Så dogne er vi heller ikke. Nej, vi troede, det var helt nede den anden ende, det var derfor. Men ja, så jeps. Mit nuldyr.
så skal der blandes salat. Wow. Vi går urtvej. Nå. Jeg tænker, jeg skal have noget salat. Og så går vi den her vej. Her var min salat. Låget kan ikke være på. Nu er det Niklas' tur. Så er vi blevet færdige med at spise. Og hvad skal vi nu, skat? Vi skal jo bare i byen. Ja, vi skal i byen. Se om der er noget, der har åbent. Nej, må ikke det, der er noget, der har det. Så er vi på vej ned i byen. Jeps. Men stats... Ja, hvis I ikke skal få en udhøjelse, så kan vi rykke over på Rabalderbar. Der skal ikke en skid på det andet sted. Det er ingenting. Nej, der skete, hvis I ikke kan høre ham, der skete ingenting på den anden bar, vi var på. Så der var ikke lige nogen videoer derfra. Men her ser det ud til at ske rigtig meget. Så lad os gå ind. Tilbage på hotellet. Jeps, fordi vi har jo en taste-test, vi skal lave. Jeps. Hvis I ikke havde glemt det. Men den taste-test, som vi skal filme med de der mærkelige popcorn, det kommer altså ikke til at foregå her, men på mig og min kærestes fælles madprofil. Så hvis du ikke følger den, så må du meget gerne lige gå ind og følge den. Der bliver lavet mad og taste-tester, alt muligt. Så det er simpelthen derinde, at videoen kommer til at være inde. Så jeps. Men nu er vi på vej hjem, så jeg tænker, vi ses, når vi er hjemme. Status. Vi er lige landet på vores hotel. Og nu er vi i gang med at filme den der taste-test med de der mærkelige, sjove popcorn. Så ja, den vi går i gang med. Og efter det, så tænker vi bare at hygge med noget Sommerdahl. Vi er gået i gang med at se Sommerdahl helt fra sæson 1 af og henad. Så ja, og så egentlig bare sidde og slappe af. Og så nok gå i seng derefter. Så jeg tænker lidt bare, at vi ses i morgen til en ny dag og spændende dag. Så ja, godnat. Morgen. Godmorgen. Morgen. Nu er vi på vej til morgenmaden. Det er vi. Og jeg har prøvet at få det der tattoo et eller andet af min kind, og nu er den bare sådan helt klistret. Det her, det har jeg ikke prøvet at få af, men ja. Det er slet noget sidste dag i forhold til det til børn. Meget. Så det er egentlig herover morgenmaden foregår, og vi er derover. Så vi skal hele vejen herop for at... Vi skal gå omkring 100 meter. Ja. Du var altså rigtig god.
har købt en børste, fordi at, ja, det var mig, så glemte jeg selvfølgelig en børste hjemmefra. Og prøv at se det her hår her. Hold da op. Så ja, så jeg må lige købe en børste, men ja. 50 kroner. Jeg er ude igen, fordi vi lige har været oppe på værelset, og nu er vi på vej ud igen, fordi vi har nemlig helt spontant besluttet os for, at vi skal til Odense Zoo. yeah! Så ja. Det er en lille halv times gåtur her. Ja, vi går derop, så Det er sundt. Det er godt. ja, og så er mit hår bare sådan helt så jeg er nødt til lige at have en hat på, for lige at kunne lægge det, så jeg lige får sådan det hattehår. Så ja, jeg har ikke andre hatte. Så ja, Den her elevator. nu er vi bare på vej til Zoo. Yep. Ja, så er vi lige om lidt ved Zoo. Yep. Vi har gået hele vejen, så ja, mega fantastisk og dejligt vejr. Og Zoo er lige derhenne. Hele vejen og hele vejen, der er ikke så langt. Nej, der er ikke så langt. Men ja, og der er måske en lille smule lang kø, vi kan se. Men det er her også helt fint. Så jeg tænker bare, at vi ses, når vi er inde i Zoo. Vi tager det derfra. Ja. Og vi er live, men vi regner med at slukke live, når vi er inde i Zoo. Så ja, ej, de har også sådan nogle bamser og alt muligt. Så har vi fået vores billetter, og vi er kommet ind. Yep. Og nu er vi herinde. Woo! Så skal vi se, hvad der er herinde. Hvad tror du, der er herinde, skat? Ja, den er lige deroppe, skat, som skal herover. No! Det er mig, når der er vafler. Njam, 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 njam. Det her det er Niklas efter arbejde. Det her det er mig og Niklas, når han kommer hjem. Njam, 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 njam. Jeg snuser din numse. Jeg snuser din numse.
Skal jeg tænke det på det samme, som jeg tænker? Let's go. Og det blev noget jolly cola der. Ja, og så tænker jeg noget ananas. Noget ananas. Du skal ikke have den blå. Nej, Det var ananas og Jolly. cola. Hvad er det? Fanta Exotic eller hvad? Tror jeg. Så var det. Og noget ananas. Ja, så kan du vist ikke få mere end den, der skal. Og her har vi mit resultat. En lille tutti-frutti-stang. Så god. What's up, buddy? Vi kan tage ned ad stien her. Og så kan du gå ned til alle savannebyen, de er lige hernede. Og så kan du gå rundt, og så kan du gå op til løverne og tigerne og alle de store miskatte. Nu skal jeg gå på den her. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I Nu er vi på vej hen til girafferne. Der er hen der, hvor man kan sove der. around these walls, fighting. Man kan sove her. Og Er det ikke let it go? Let it grow. let it grow. Og så har jeg fundet ud af, at man kan sove derinde. Nu er vi på vej hen til girafferne. Jeg ved ikke, om man kan se det derovre. Kam Kiki Waka. Jamen, tager familie og venner eller klassen på nogle forglemmende overnatning i Odense Zoo. Vi er her. Det her område her. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Bubble Buffet. Woo! Med, jeg fik 3 små forskellige is, noget bananis, noget skumfidus og noget, hvad var det mere? Noget cirkus. Noget cirkus. Og her er Niklas'. Softice med chokoladedrys. Ja. Men det er varmt lige nu, og det smelter, så jeg tænker, at vi går i gang. Vi skal have et billede. Så er vi kommet frem til rensdyr. Og Rudolf.
du have en ridtur? Det er lydeffekter med Niklas. Hvad så, Snolle? Hvad så? Så! Og når man ikke kaster nu, så kaster man det bare lige igen. Var det sjovt? Ja. Så er vi ved udgangen, og vi har egentlig været rundt og se alle dyrene. Ja. Så ja, har det været hyggeligt. Meget. Lad os se. Se på manguster. Hvor kan man se dem? Lige der. Ej. Det ligner virkelig meget efter arbejde. Nå, ej, hvor er de søde. Ja. Yeah. Så nu du. Men ja, hver gang mig og Niklas er nogle steder, skal vi altid have en souvenir med hjem. Og et kort og skrive ned, hvor vi har været henne som minde. Yep. Så ja, og de har en lille fin butik herinde, så jeg tænker, at vi kan finde et eller andet hyggeligt. Ja da. De har i hvert fald bamser. Nå. Så. Skal du have en ny bøllehat? Ja, okay, jeg tror lige, den er lidt for lille. Ja, og prisen er lidt for høj. Står der 2.000? 200. Nå, jeg kunne ikke lige se det der punktum der. Nå, skat. Har du så lille dårligt dyr? Nå. Er det visket? Ej. Skat. Ej, hvor er du sød. Skat. Skat. Koala. Nå. Ej, vi skal da have vores egen kop med vores egen, bogstav på. Jeg har fundet C. Der kan man både vælge en grøn og en lyserød. Skal vi se, om vi kan finde noget med et ende på? Jeg har fundet det her. Ej, det er lige før, vi skal have det. Det er da for cute. Hvilket kort skal vi have? Hvad har vi? Giraffer, tiger, løver, pingviner. Krokodiller. Vi skal have den der. Den her. Ja. Og så vil jeg se mere. Ja. Men hun har købt sådan en med de der store runde øjne. Sådan i den Ej, bamse. Ja. Ej. Og det var meningen, du kan sådan Kan I ikke returnere den og så give sådan en? Det er det, jeg overvejer bare at købe en, og så sige, om vi ikke bare kan bruge den i stedet for at få den. Og en pose. Tak. Så har vi lige fået købt nogle ting herinde i den her lille butik. Nogle souvenirer og noget. Jeg har købt den her. Så har vi købt 2 kopper her. Der er en med N til Niklas og C for mig. Og som vi har vist en gang, den her super søde en. Og det er det her kort, som vi har tænkt os at skrive her om bagpå, hvad vi har oplevet, og hvad dag vi var afsted, og alt det der, så vi har noget at se tilbage på. Og en sød pose. Ja, ej hvor er den sød. Så hvad skal vi nu?
Ja, jeg tænker bare, at vi går ned på hotel med alle vores ting, og slippe dem igennem byen. Og så finder vi ud af, hvad vi skal derfra. Ja. Status. Klokken er ved at være der omkring 5-tiden-agtigt. Så vi har droppet frokosten og bare sprunget direkte frem til aftensmad. Så det er simpelthen der, vi er på vej hen nu. Ja. Og kan du lige sige, hvad vi skal have? Vi skal hoppe på The Grill. Yep. Og så noget lækker mad. Ja, fordi at jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg har lyst til aftensmad. Er det burger? Er det pizza? Er det pommes? I don't know. Så en form for god afslutning med dig. Ja, selvom vi er her også i morgen, men ja. Så vi er simpelthen... Middag. Kald det, hvad du vil. Ja. Så vi har simpelthen valgt buffet, fordi at der er lige det hele. Der er alt. Frikadeller, flødekartofler, I don't know. Der er det hele. Ja. Så yes, det er jo meget godt til folk, der ikke kan vælge, hvad de skal have at spise. Og så er der også dessert oveni, så det er jo meget fedt. Så der er vi simpelthen på vej hen nu. Så tænk bare, vi ses, når vi er derhenne. Yep. Det ser lidt sjovt ud. Det ligger bare sådan ind gemt midt i det hele. Med at spise, og det smagte godt, og jeg plejer altid at sige, at jeg ikke er helt i spil. Men prøv lige at se, hvad jeg vandt at klare i den her lille maskine her. Nemlig Vi skal så meget prøve at have turen hjemme til hotellet, og mit hår ligner stadigvæk et eller andet, jeg ved ikke hvad. Så ja, vi skal så meget prøve at have en af vognen. Og hernede der gik vi live og snakkede om minigolf. Og så opdager vi, at der faktisk er minigolf. Vi skal så meget prøve minigolf. Så er vi tilbage på hotellet. Eller ikke det hotel, vi er på, men Milling Hotellet. Og Niklas er lige nu i gang med at lave kakao. Virkelig lækkert. Og her der sidder Jens. Så er vi endelig kommet op på vores værelse. Ja. Og mit hår det ligner stadigvæk et eller andet, jeg ved ikke hvad. Det skal bare have nogle dage, så kan det sætte sig af sig selv. Ja, Så ja, nu skal der bare hviles benene og slappes af. Godmorgen fra sidste dag her i Odense. Ja. Vi har været i gang med at pakke. Ja. Så, og vi skal være ude her lige om lidt. Så, ja. Outfit of the day. Så t-shirt. Og så har jeg sådan nogle her shorts på. Okay, man kan ikke engang se de shorts. Jeg har ikke nogen strømper på endnu, så... Men og strømper skal jeg bare have sådan nogle her på. Og her har vi Niklas' outfit. Det er kører stadigvæk med 2 forskellige strømper. Det er stilen. Ja.
Standard. Ja. Og så siger vi farvel til vores hotelværelse. Kan du sige farvel, skat? Moin. Så nu er det bare ned mod banegården og få låst alle vores milliarder ting ind. Så har vi lige fået låst vores ting inde. Men der er ikke plads til den her. Så den må vi prøve at høre, om de har plads til inde på 7-Eleven. Nå, status. 7-Eleven kunne åbenbart ikke holde flaget. Se nogle idioter. Men det kunne giraffen, og der er også derinde, vi tænker at spise i aften. Så ja, det er virkelig sødt af dem. Så giraffen altid godt. Ja, både deres mad, og ja, nu vil det også holde vores ting, så det er bare godt. Så ja, men nu vil vi ned og finde noget morgenmad. Vi har ikke bestilt morgenmad på hotellet, fordi det spiste vi i går. Så vi tænkte, der vil vi gerne prøve noget andet. Så ja, vi har fundet sådan et brunch-sted. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Kan du huske det? Nej. Nå. Jeg skal tage på vej dernede. Et eller andet brunch-sted, hvor der er noget røræg og nogle pandekager og sådan. Det lyder mega lækkert. Så der vil vi prøve at finde ned nu. Ja. Vi har snakket om at gå ind og spise. Prøv lige at se, hvor lækkert det ser ud, hvis I kan se nogle af billederne her. Og bare en grøn smiley, det er bare super duper. Så lad os gå ind. Ja. Så fik vi bestilt og fundet et bord. Vi bestilte 2 gange brunch, og så gik vi direkte frem til en shake. Klokken er jo 5 et eller andet sted varmt. Ja, ej, det er varmt udenfor, og de her shakes, de lyder bare lækre. Ja. Så Musi her, han bestilte en Oreo, og jeg bestilte en Dime. Jeg har aldrig smagt en Dime, så det er, eller jo, jeg har godt smagt en Dime, men ikke en Dime milkshake, så det bliver spændende at smage. Men Niklas han er ikke til Dime, så vi kommer nok ikke til at smage hinandens. Jeg kan nok godt smage hans, men han kommer ikke til at smage min. Så kom vores milkshake. Prøv lige at se, hvor lækkert det ser ud. Og så er Niklas' herovre med en Oreo i. Hvis det her ikke er lækkert, så ved jeg ikke, hvad lækkert det er. Og så kom vores mad også. Skal vi lige se her. Noget frugt og noget pandekage, noget Nutella, en croissant og noget æg og bacon, og så en eller anden yoghurt-ting her. Og det samme har Niklas herovre. Ja. Så nu vil vi spise, og så vender vi tilbage efter. Yep. Så blev vi færdige med at spise, og det var super lækkert. Ja. 10 ud af 10. Jeps. Så nu er vi gået ned i byen. Ja, skulle få rundt. Jeps. Se hvad der er, og hvad vi kan få tiden til at gå med. Vi skal først med toget 9:30 i aften. Så ja, det var spændende, når alting er lukket. Ja. Status. Vi fortryder lidt, at vi bestilte tog så sent, fordi at ja, det er jo det der med, at der er ingenting, der har åbent. Alt har bare lukket og slukket. Jeps. Så vi skal gå her rundt til 9:30 i aften og lave ingenting. Ja. Så ja, lidt nederen. Men vi er på vej ned til letbanen, tror jeg den hedder. Og så prøver vi at tage op til Bilka og se, om de har åbent. Vi ved det ikke. Ja, fordi Google kan man ikke regne med. Der siger det jo, at det har åbent eller lukket, og så er det totalt modsat. Eller så står der, at kan være ændringer i et eller andet. Så nu tager vi selv det op for at kigge, så kan vi også lave et eller andet. Så kan vi nyde en lille togtur, eller hvad man kalder det. Ja. Køretur. Så ja. Så vi tog lidt stop forbi 7-Eleven og tog lige en slåshej. Så er vi kommet heroppe af, og vi er lige nu ved Rosengård Center, og der er åbenbart nogle folk, der går derind. Så jeg ved ikke, om de har åbent eller ej. Der står, de har lukket, og vi fik også at vide, de havde lukket, men det kan godt være, at der kun er spisestederne, der måske har åbent. Men nu prøver vi at kigge.
Det hele har lavet, men kun tage et spisested nu. Ja. Det er kun spisesteder, der er åbent. Vi vælger simpelthen at gå live, fordi at, ja, der er ikke så meget at lave herinde. Det meste af det har lukket, så ja, vi går bare lidt rundt i Rosengård Center, og så ja, det kan være, at vi går lidt ud på et tidspunkt. Ja, tjekker om Bilka har åbent eller et eller andet, og så går lidt rundt. Så jeg filmer status, når det er. Ja, Føtex kan også være, vi går i, hvis det har åbent. Så. Men jeg filmer status, når vi ved mere. Vej til banegården. Der er et græs nu. Jeps. Status. Vi er med letbane nu på vej til banegården. Der er et græs nu. Jeps. Vi tænker at gå forbi Storms Pakhus og se, om de har åbent. Og derefter så måske gå derned til det der havnebad. Ja. Så ja. Jeg tænker faktisk at tage ned til Stormen, så lige måske få noget at drikke eller noget, hvor den her varme slår ind i igen. Ja. Så jeg filmer, når vi er ved Storms. Så er vi inde på Storms Pakhus, og vi fik lige bestilt noget at drikke her. Virkelig dejligt. Kan du fortælle lige, hvad den er med? Det var mango. Mango. Og jeg bestilte noget her med banan. Og så vil jeg også lige prøve den her vaffel, også med banan. Ser virkelig lækker ud. Så ja, og vi er stadigvæk live. Så ja. Plastik. Plastik. Vi siger hej til YouTube. Så er vi lige kommet ud. Og nej, hvor er det dejligt at komme ud igen, hvor der er lidt vind. For der er jo godt nok varmt derinde. Luften var godt nok tom. Ja, så nu er vi på vej ned til det der havnehalløjse for at kigge lidt rundt og gå lidt rundt dernede. Så Jeg har det sige, folk. ja, og vi er stadigvæk live. Men vi går bare live indtil vi er nede ved havnen, og så tænker vi at filme lidt rundt, tage nogle Insta-billeder og sådan noget. Så ja. Så er vi hernede. Og så er der hoppeborg over det hele også. Woo! Men ja, lige nu der sidder vi lige i skyggen lige og får noget kulde ind, fordi her er godt nok varmt. Og der er både folk, der hopper på hoppeborg og spiller basket og alt muligt. Hvordan kan de det i den her varme? Det forstår jeg godt nok ikke. Så ja, vi sidder lige nu bare lige og slapper lidt af i skyggen. Og vi tænker at gå langs havnen. Så ja. Så har vi lige været i Netto og taget en vand med på turen, fordi der er virkelig varmt. Og det skal jeg også huske derude, mennesker. Virkelig tag noget vand, når du ser den her video. Og du skal også tage, selvom du ikke ser den her video. Tag noget vand, for der er lige varme til det. Tag noget vand. Hvis der er noget, der er fedt, så er det at være nede ved havnen og kigge på både og skib. Det synes jeg bare er mega fedt. Ja. Og så er lige det her gode vejr. Så er vi på street food igen. Og vi har bestilt noget frokost. Jeg prøvede noget nyt i dag. Jeg prøvede at bestille noget, jeg ved ikke hvad den hedder, sådan noget med nogle kyllingespyd og sådan noget brød, hvor der er noget salat i, sådan, ja, og sådan nogle pomfritter. Og Niklas han bestilte sådan et eller andet, jeg ved faktisk heller ikke hvad det hedder. Sådan lidt eller dumplings eller sådan noget agtigt, jeg ved ikke hvad de hedder. Og lige her bag mig er Niklas på vej for at hente noget Faxe Kondi, fordi der er sygt varmt, og ja, man har virkelig brug for sukker i den her varme. Nu har vi snakket om ham, så kommer han der. Er det koldt? Så godt som muligt bare heroppe. Skal jeg tage en slurk? Det er lige hvad du har brug for. Så nu venter vi bare på vores madbibber. Så er min mad færdig. Jeg har bestilt min mad derindefra. Her er min mad. Nogle pomfritter, kyllingespyd, noget brød og så noget salat herinde og noget tzatziki, tror jeg det er.
Så ja, og det har jeg aldrig smagt før, det her, så det glæder mig virkelig. Og så er der noget dyppelse her til mine pomfritter. Faxi Kondi. Nu er vi bare på Niklas' mad. Så ringer Niklas' mad. Lad os se, hvad det bliver. Han har bestilt sin mad derindefra. Og her har vi maden. Wow, det ser virkelig lækkert ud. Og han skal ikke være bange for, at jeg tager det, fordi der er rejer i, og jeg spiser ikke fisk, så ja. Så nu skal der bare spises, og så vender vi tilbage. Så blev vi færdige med at spise, og nu sidder vi bare og slapper af. Jordbær. Jordbær. Så fandt vi et sted at spise. Restaurant Giraffen. Japs. Det er også herinde, vores Pride-flag ligger. Vi har valgt den her plads. Rigtig hyggelig. Og så er der nogle menukort her. Men vi ved allerede, hvad vi skal have. Eller det ved jeg i hvert fald. Så kom vores mad. Ærter, noget salat, brun sovs, bøf og kartofler. Og her er Niklas' mad. Det er en fiskefilet med hvide kartofler, persillesovs og en smule citron. Og noget salat. Ja, momse. Så nu vil vi spise, og så ses vi efter. Yep. Så blev vi færdige med at spise, og vi har hentet fladet. Nu vil vi lave lidt TikToks her i Odense, og nogle Insta-billeder og sådan noget. Og bagefter det, så vil vi gå ned og hente vores ting, og ned på perronen, og så tage toget hjem. Så ja, og det er direkte tog, så det er jo bare dejligt. Ja. Så ja, det er det, vi tænker at gøre nu. Så sidder vi i toget mod Sønderjylland hjem. Så ja, det har været nogle helt vildt fantastiske dage. Jeps. Så Det er godt smadret og har en masse indtryk i hovedet, og jeg skal op i morgen tidligt på arbejde, så det er rigtig dejligt. Det glæder mig virkelig til at komme hjem. Ja. Så jeg tænker egentlig bare at slutte den her video af nu, fordi der er egentlig ikke mere at filme. Vi sidder bare i tog. Det er ikke så spændende. Nej. Og når vi kommer hjem, så er klokken så mange, at vi nok bare sætter en eller anden random film på og lægger os til at sove, fordi han skal tidligere på morgen. Så ja, men det var simpelthen alt for den her virkelig fede vlog. Og så vil jeg også gerne lige sige sorry, hvis stemmerne ikke følger med. Jeg ved ikke helt, hvad der sker for mine videoer. Det er nogle tekniske fejl. Og jeg beklager også, at jeg rigtig har lagt noget nyt ud på min kanal. Jeg har bare haft så meget sent på arbejde. Ja, så vi gør, hvad vi kan, og jeg håber, videoen bliver god, selvom at vores stemmer måske ikke helt følger med. Ved nogle videoer følger den med, ved andre videoer gør den ikke. Men hvis den bliver helt dårlig, så er jeg virkelig ked af det, og jeg håber stadigvæk, at den her video den bliver god. Så ses vi bare i næste video. Hej! Hej da!